Goddag og velkommen til Brøby Friskud nyhedsudsendelse. Det er dag 29. november. Mit navn er Rikke Bøjsen, og jeg er svært i dag. Med mig i studiet i dag har jeg Rasmus Jensen. Hvad har du været, Rasmus? Jeg har noget om Danmarks klimaforandringer. Vi begynder her i Danmark. Efter jeg har Hassens besøg i Voldsmose, befinder vores reportage sig i Odense Gågade, hvor vi får reaktionen omkring jeg og Hassan. Vi stiller om til Cindy og Natasha. Ja, vi står nu her i Odense Gågade og er ved at finde noget respons på Jan Hassan. Jamen, jeg synes, at det er modigt, det han gør. Ikke fordi jeg hverken er uenig eller enig i hans udmeldinger, men jeg synes, det er modigt i og med, at han vælger at gå et eller andet sted gå imod den kultur, han egentlig kommer fra. Altså, jeg synes, at man skal ytre sine meninger, og det formår han også at gøre, men på en lidt aggressiv måde. Jeg tror, han er en meget vred mand. Altså, jeg synes, det han siger sådan, det passer ikke sådan rigtigt, ikke? Fordi for det første, han snakker om religion, og religion, det er helt noget andet. For jeg er stille sikker på ham, det han kan ikke engang finde ud af at læse arabisk. Så hvordan han kan forstå, hvad der står i Koran, hvad det handlinger, ikke? Og Koran, det bliver skrevet på en arabisk, ikke? Selvom du læser en par der andre, så bruger sådan, du kan ikke forstå det, som der står på arabisk. Jamen, jeg synes, det er godt, der kommer sådan noget frem. Han er ikke været behandlet ordentligt af sin familie. Så det synes jeg. Jeg er sikker på også, at jeg har hørt det fra andre. Han kan ikke engang finde ud af at læse arabisk også. Skrive arabisk, ikke? Det gør jeg selv, men det gør han ikke. Jamen, ytringsfriheden skal vel have lov at sejre, tænker jeg. Det er sådan lige det. Hvis han skal snakke om det her, og han har ikke læst Koran. Hvad synes I om, at vi bruger 1 million danske kroner på at beskytte ham i Voldsmose? Ja, det er selvfølgelig et problem, men når vi nu lever i det land, vi gør, så bliver vi også nødt til, at når ytringsfriheden skal bevares, jamen, så er det nødvendigt også at beskytte dem, som har lyst til at sige, hvad de vil. Altså, det er det, vi står for. Det er vores demokrati, det bygger på. Men det er mange penge, enig. Hvis det er nødvendigt, så synes jeg, det er godt. Hvis det ikke er nødvendigt, så er det jo at spille penge. Men det viser jo for, at det nok var en god idé at bruge nogle ressourcer på ham. Jeg har set 2 dæk, der er ham. Altså, vi alle sammen har krise lige pt, og så vælger at bruge 1 million på ham. Altså, det, ja. Ja, det er jo ikke så godt, når vi er... har ikke har så mange penge, og der er mange arbejdsløse. Ja, det er ikke retfærdigt. Synes du, det kunne være pengene værd i længere sigt? Nej, det tror jeg ikke. Han må ikke klare sig selv. Vi siger tak til vores 2 reporter, Cindy og Natasha. 2 muslimske piger udtalte efter Hassans foredrag, at det var vildt med hans digte, men hans foredrag skuffede dem, da han ikke kunne finde rundt i hans holdninger. Hvor går gaden i Odense til Thailand? Thailandske demonstranter stormer militæret kvarteret. Omkring 1000 demonstranter har skabt sig adgang til den thailandske hærs hovedkvarter, da de er utilfredse med den thailandske regering. De vil afsætte landets premierminister, Yingluck Shinawatra. Demonstranterne beskylder Yingluck Shinawatra for at presse lov igennem, der styrker hans bror, den tidligere premierminister, Thaksin Shinawatra, der er Eskil. Demonstranterne leder af den tidligere vicepremierminister, Suthep Thongsubun, der mener, at regeringen er korrupt. Og Thaksin Shinawatra fortsat styrer landet igennem sin søster. Det er de mest massive protester mod regeringen siden 2010. Og ved Thailand springer vi nu i sportens verden. Endnu slag for Michael Laudrup, Swanseas team, fandt sted i går. Ikke nok med Swansea i gårdagens kamp, tabte 0-1 til Vanier på hjemmebane. Swanseas stjerne angriber Wildfeet Sony blev skadet, formentlig langvarig. Det kan være en alvorlig skade, vi må vente 2 eller 3 dage på en scanning, men desværre må vi nok regne med flere uger, siger Michael Laudrup til Skysports. Wildfeet Boney måtte trække sig med store smerte af baglort, da han jagtede en lang bold i slutningen af første halvleg i kampen mod Wolsey. Swansea kan gå videre fra Europas League-gruppespil, hvis holdet mindst får 1 point ude mod St. Gallen. Selv med et nederlag kan Swansea dog stadig nå at gå videre. For sporten over til vejret ved Rasmus. Hver dag bliver skyet, og der kommer regn ind over landet fra vest. Ude på eftermiddagen kan klare vejret op i de vestlige egne, dog med en del byer over resten af landet. Temperaturen vil være op til mellem 5 og 8 grader, og der vil være let til frisk vind fra syd og sydvest. Ved kysterne i de vestlige og sydlige egne kommer der en hård vind eller kuling. I aften vil der fortsat være perioder med regn de fleste steder i landet, men det holder op i løbet af natten. Nattetemperaturen vil være mellem 0 og 5 grader. Hvad er de kommende 5 dage? Lørdag tør det hele landet, men risiko for regn. Regn på Bornholm. Først på dagen temperaturer mellem 3 og 7 grader. Søndag
tørt, men delvis skyet. I løbet af dagen klarer det op fra nordvest. Temperatur på de 8 grader. Mandag kommer der skyer fra vest, men først tørt og mulighed for sol. Temperaturen ligger mellem de 5 og 8 grader. Tirsdag kommer der jævn til hård vind fra vest og sydvest, men risiko for regn. Temperaturen mellem 2 og 6 grader. Onsdag. Temperaturen ligger mellem 5 og 9 grader, men lidt vind fra vest, og det er tørt med nogen sol. Fra det aktuelle vejr til en opsigtsvækkende kendt gerning. Minimumstemperaturen i november har ligget på -6,7, som den normale minimumstemperatur for november er. Men det ser stigende ud for den kommende periode, for den kolde temperatur vil blive afløst med en temperatur mellem 3 og 10 grader, hvor vi vil få mild og fugtig vejr, og det ser ud til at fortsætte. Her for vejret stiller vi tilbage til Rikke i nyhedsstudiet. Ole Vedder Nielsen er også kendt for til sjove gren og dokumentaren 48 timer, køb fri til kærlighed. På tirsdag den 19. november 2013 stemte ind i byrådet i Alsnæs Kommune på Nordsjælland. Tirsdag den 19. november blev Ole Vedder Nielsen stemt ind i Dansk Folkeparti byrådet i Alsnæs Kommune som byrådspolitiker. Han var opstillet som nummer 4 på Dansk Folkepartiets liste og kan nu kalde sig byrådspolitiker. Det gør give en bemærkelsesværdig debat, at Ole Vedder Nielsen blev stemt ind i Dansk Folkeparti byråd, eftersom han selv også viste programmet 48 timer, gå fri til kærlighed, importerede sin forhenværende kone Tuk fra Thailand, og som noget af det første sagde, ja, som vi kan se, at der er opvasker, så hun får den nemt. Det var Broby Friskolens reaktion havde til jer i dag, 29. november, på gensyn.